Velkommen tilbage til Prison Architect med kvinder. Stedet, hvor mandschauvinisme gror. Stedet, hvor jeg stadig er en idiot. Jeg har stadig ikke fundet et navn til det her fængsel, fordi jeg har stadig ikke lagt den første episode, hvor, eller den episode, hvor jeg spurgte, om det er ud. Så det er sådan et fail. Mit navn, det er Gex, og vi skal i dag lave noget pis. Vi skal lave common room. Og det her common room, det er til, til fangerne. Og jeg ved ikke helt... Altså, jeg ville ønske, at jeg kunne gå ind i det her, og så lave, ligesom jeg har gjort til dem, der arbejder, give dem lidt mad og sådan lidt hygge. Jeg ved faktisk ikke, om man overhovedet kan det. Kan man give dem et serving table hen, så de kan tage noget mad, hvis de har lyst? Det kunne da være bladet. Altså, det er selvfølgelig lidt ekstra stress for vores køkken, ikke? Men jeg tænker umiddelbart, at det skulle sgu nok kunne lade sig gøre. Her er alle objekter, der overhovedet skal være. Det vil sige phone, vi kan gå ind og give dem nogle telefoner heroppe, så de kan stå og ringe lidt. Vi kan give dem nogle... Ikke workshop saw, det er måske lidt voldsomt. Weapon rack, det er nok heller ikke helt nødvendigt. Vi kan give dem nogle shop shelf, library shelf. Er der ikke nogen bookshelf? Jeg mener, der var sådan nogle bitte små book. Der var et bookshelf. Så kan de læse lidt, hvis de har lyst til det. Og vi kan give dem et kæmpe tv. Give dem nogle arcade-maskiner. Vi kan give dem... var der ikke et tv? Der var det large tv. Giv mulighed for at gå amok her og se noget tv. Og de sidder kun på stole, sådan nogle her typer her. Jeg ved ikke helt, hvorfor, men det gør de sgu. Det er fordi, de er kriminelle. 100%. Sådan der, så giver vi dem nogle ekstra stole rundt omkring, så de kan sidde lidt ned og hygge. Vi skal også have en bench ind. Hvis vi kan klemme en bench ind, det kunne være super rart. Det ved jeg ikke helt, om vi kan. Hvis vi rykker det der fucking serving table ud til siden. Dismantle that shit. Og så sætter en bench ind herover. Sådan der, og så sætter vi et serving table. Sætter det der. Sådan der. Og så kan vi altid putte et lille bitte en skraldespand ind i midten her. Har vi plads til en skraldespand, der var der? Super lækkert. Sådan der. Skide godt. Så begynder de at få sådan et fint rum, hvor de kan hygge lidt og slappe lidt af og snakke lidt og sådan noget. Få dem til at træne lidt, hvis det er. Vi har vist sådan nogle pumperting også. Hvor fanden er de henne? Hvor er de der pumper? Der var den. Wait. Så kan de sidde og træne lidt også. Sådan der. Så har vi fået common roomet op at køre nu, og nu begynder de at gå hen og nyder det. Jeg skal lige se, om de bruger det hele. Hvis vi kan få deployet en betjent derind, det kunne være super rart. De ser ud til at have det godt. Altså, de ser lidt kedelige ud, de her, men jeg tror, de har det okay. Der er nogen, der spiller lidt billigere, nogen, der snakker lidt. Det er skide godt. Det herinde, hvis vi skal ind og sige rooms, så er noget, der hedder cleaning cabinet. Jeg tror ikke, jo 3x3. Det er det kun 2. Satans. Det vil sige, det her rum her, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Kan jeg lave nogle celler herinde? Skal det være cleaning cabinetet, hvor folk kommer i solitary? Det kunne virkelig være fedt, faktisk. Lad os gå ind i den, der hedder quick build. Og så lave solitary. Oh yes, the solitary is good in this one. Det her, det bliver godt. Der er solitary, og så resten af det her rum, det skal være et chapel. Så når de skal i fængsel, ind og sidde og ruske trammer, så kommer de lige igennem Guds rum først. Det er smart. Og not. Jeg tror, vi fjerner alt det her. Vi fjerner den væg, det også. Jeg laver det her om til et stort chapel. Det er simpelthen åndssvagt at gøre det anderledes. Så vi går ind og siger chapel. Der. Og så afventer vi sådan set bare, at vores folk kommer og får fjernet den væg der. De har sindssygt travlt med alt muligt andet end at fjerne den væg. Det er mega irriterende. Det er godt til at komme i gang. Jeg kan ikke finde ud af, hvad der er frem og tilbage på det her alter, men det var lige meget. Gør sådan her. Så kan de bede lidt til Mekka. Who knows, hvilken vej det er. Aner det ikke. Jeg ved ikke, hvad de beder til, faktisk, hvilken retning det er. Ikke helt sikker. Alder, player match, prayer match. Okay, fint nok. Så har vi faktisk det hele. Det hele skulle gerne være dækket ind. Vi kan putte nogle flere af dem hen. Jeg ved ikke, hvor sindssygt mange, der er kristne, men vi kan lige gå ind i vores program og bede dem om at være det. Program. Spiritual guidance. Start. Parole hearing. Alcohol group therapy. Okay, behavioral therapy. Ja, yeah, start den pis der.
Vi har faktisk ikke nogen... vi har ikke nogen classrooms endnu, hvilket er lidt ærgerligt. Fordi at det vil gøre det lidt nemmere for os både at træne vagter og træne alt muligt andet. Så du går ind i planning og fjerner den der del der. Så går vi ind i... jeg tror faktisk, der er et quick build, der hedder classroom. Det skal vi ikke bruge. Vi laver det her om til classroom. Og så kan vi lave et psykologkontor heroppe. Så hvis du går ind lige og gør sådan her. Vi skal nok få brug for sådan nogle små rum anyways. Lige så godt gå ind og være lidt smarte med pladsen her. Så går vi ind og siger... Staffdør. Bum. Psykologens kontor. Og classroom der. Og der ved jeg faktisk ikke, om jeg husker at putte dræn hernede i de døre, der er hernede. Det gør jeg ikke. Det skal være i alle rum. Så hvis der sker en ulykke, og der kommer vand over det hele, jamen, så er det ikke alle rum, der bliver påvirket. Er det vældig smart? Rooms. Office. Det skal være det her. Det er et meget stort kontor, han kommer til at få. Men det er simpelthen, så han kan have en masse mennesker herinde til det der, whatever det er. Så har vi noget classroom. Jeg ved godt, hvad det er. Det er sådan, så han kan sige til dem, I skal lade være med at tage stoffer. Det er ikke sundt. Vi skal stoppe med det. Det gør han inde i sit eget kontor. Derfor bliver vi også nødt til at fyre ham. Så vi kan hyre ham igen. Fire. Så hyrer vi en accountant. Bum. Og så hyrer vi en psykolog. Og han mangler et kontor. Det giver vi ham lige med det samme. Chair, filing cabinet, office desk. Og så skal han have et sted, hvor han ligesom kan undervise folk i det der. Så det giver vi ham her. Sådan en stor fælles firkant, hvor de kan sidde og tænke lidt over, hvad har jeg nu gjort, og sådan noget pisse. Så skal vi også lave... Vi skal have et fedt gulv. Når man er til psykolog, så skal man have et lækkert gulv. Så jeg tænker, han får sådan et lidt specielt gulv i forhold til alle de andre. Det er sådan lidt mere hyggeligt herinde. Godt, classroom. Hvilket gulv skal være her? Et lidt mere nørdet gulv, sådan der. Så ser vi objects. Så skal vi selvfølgelig have en office desk. Med godt med kaffe på. Hvad skal der være herinde? School desk og office desk. Det er det eneste, der skal være. Så kan vi lave nogle... Sådan der. Skide godt. Og så kan vi gå ind i vores programmer. Og så kan vi gå ind og starte... Den kan vi ikke tage endnu. Parole hearing. Den kan vi godt starte, kan vi ikke? Den starter vi. Der er ikke plads til flere programmer, hvilket er lidt synd. Vi har også mange programmer lige nu, men det er fordi, at det der sker, det er, at... required prison policy. Hvorfor kan jeg ikke have parole hearing 6 in queue? In a parole... Led by a parole officer in a parole... Ej, jeg har ikke lavet noget parole room. Jeg har lavet et visitation room. Jeg tror ikke, jeg har lavet... Er der et rum, der hedder parole? Det er der jo. Fuck. Shit, så laver vi det her op til parole room. Det kan vi lige godt gøre, jo. Family cell. Where your prisoners live if they have babies. What? Det er jo en helt ny oplevelse med alt det her, jo. Parole. Lad os få smækket sådan lidt objects. Det er vigtigt, at vi lige får nogle radiatorer ind i det her rum, for ellers så kan det godt blive lidt køligt. Ja. Kan I se, hvor fint det tager form nu med utility også og alt muligt? Radiator der. Done. Og så skulle der være nogle radiatorer længere ned også. Det var der, og så er der selvfølgelig også en radiator den anden ende af rummet. Det er skide smart. Og det er endda et rum, der er ned. Det her. Lol, når man ser utility, så ser det stadig ud, som om der er en væg her. Godt. Så det er op at køre. Jeg tror lige, vi skal have deployment. Staff only. Common room. Det er det næste power rum. Der skal ikke være nogen inde i. Og så er der noget laundry visitation. Parole.
tror sgu, det er fint nok. Vi skal selvfølgelig have... Oppe på Roll Room skal der være en vagt, fordi de bliver fucking sure deroppe. Det er helt vildt. De kan gå helt amok, de der vagter deroppe. Eller ikke vagterne, de indsatte, hvis de ikke får lov til at skride. What? Thomas. Der er en kvinde, der hedder Thomas. What the fuck? Hvordan kan en kvinde hedde Thomas? Thomas. Nu bliver Thomas væk. Nå, vi finder nok Thomas igen på en tidspunkt. Der er også en, der hedder Heil, og en, der hedder Top. Fuldstændig ukontrolleret navn, de har, mand. Er der sindssygt, mand. Det er lidt utroligt, sådan et stort fængsel, vi har til så få fanger, ikke? Alt det her, det er fængsel. Det er det fangerne. Nå, men lad os gå ind og unlock noget mere, noget guard certification, taser, bottle, pisse, den. Vi er på køre small cells, permanent punishment, dem vil jeg også gerne unlocke, mens vi har råd. Vi er faktisk blevet tør for penge. Overraskende nok, vi har stadig et upkeep, vi tjener stadig penge i øjeblikket. Det er meget fedt at tænke på, når vi tænker på, hvor lille vores fængsel egentlig er. Skal vi lave en cell block? Skal vi gå i gang med at lave en cell block? Vi gør sådan her. Så går vi ind i grants. Og så ser vi cell block. Hey, build a staff room. Den er done. Inmate nutrition. Ej, den kan jeg ikke have. Crackdown of drugs. Tool cleanup. Short term security protocol certification. Hire security chief. Hire 10 guards. Unlock paroles. Assign 3 guards to patrol routes. Den kan vi godt få ret hurtigt. Den er klaret. Prison maintenance. Den er også klaret. Immediate help. Build a medical wall. These 2 doctors. Hire... Den er også done. Prøv at tage de penge, vi tjener der, mand. Shit. Little 2 offices, hire warden, unlock. Boom, mand. Penge, penge, penge. Woof. Så har vi dem her. Security. Assign 3 guards to patrol routes. Okay. Det her under, og så er det arm patrols, eller bare patrols. You require patrols. Og patrols er... Ah, den har jeg ikke. Jeg har overset den satans. Okay, fint nok. Så skal vi til at lave den første celleblok, og jeg tænker umiddelbart, at nu hvor gangene er så dejlige lige hele vejen igennem fængslet her, og så er der alle tværgangene, så kan vi godt assigne en kæmpe fængselsafdeling herover, der bruger det samme faciliteter, som de her gør. Fordi så langt er der heller ikke. Så vi kan godt steppe sted med at lave en kæmpe stor bygning herover, der bare kommer til at være celler en masse i, og det skal selvfølgelig være ordentligt stort. 17.000. Bum! Så for satan, mand. Så ved jeg, man er klar. Large jail, der er der. Så skal de bare i gang på et tidspunkt, når de får tid. Og det skal selvfølgelig være celler, hvor der er bade og toilet indeni, sådan så ikke, at de brokker sig helt vildt meget af den slags. Hvorfor sker der på roadroomet? Minimum size 5x5. Hvorfor skal det være så fucking besværligt? Så kan det ikke være parole room, jo. Hvorfor skal det være så stort, når der kun skal være et table deroppe? Dismantle det pis der. In progress. Få det væk. Vi bruger det der til noget andet, så vi laver det der om til cleaning cup, når det er helt sikkert. Rooms, walls, demolish wall, boom. Rooms, cleaning cup. Laver hele det her lort om til et stort cleaning cup. Lige snart de der væg, de forsvinder. Det var ikke den, jeg ville trykke på. Cleaning cabinet, så tager den hele den der gang med, efter vi ikke har lavet en dør. Vi er nødt til at lave en dør en eller anden art. Lave bare en normal dør, så. Jeg kan høre vaskemaskinerne. Ja, ja, ja. Kan vi få den dør sat i på et tidspunkt? Jobben installed up. In progress. Kan vi høre nogen der, så kan de ansatte gå op og hjælpe lidt til der. Skide godt. Vi tjener stadig lidt penge. Vi skal til at lave vores første afdeling her. Unlock patrols through bureaucracy. Det er vi i gang med. High 3 guards to patrol routes. Det er easy peasy. Cell block A. Godt. Det allerførste vi skal gøre, det er at vi skal designe en celle, der er effektiv.
Og det kan godt nogle gange være lidt svært. Det design, jeg ligesom har fundet ud af, virker så nogenlunde, det er, hvis man gør sådan her. Tænker jeg. Nu ved jeg godt, jeg bygger en masse og river det ned igennem. Det er, fordi jeg skal teste, om det virker. Hvis vi skal lave en effektiv enmandscelle, så er vi til at lave en bed. Vi kan også lave tomandsceller. Bunk bed. Det kan være sådan der, ikke? Jeg skal prøve lige at se en gang. Quick build. Der er noget, der hedder two shared cell. Er det ikke? Det er bare med to bunk beds. Så vi kan godt lave sådan en lille shared cell som den der, hvor de så har nogle lidt andre ting. Nu prøver vi at teste den. Vi bygger først en, og så ser vi, om den virker. Og hvis den virker, jamen, så kan vi bygge den ordentligt ud. Nu skal jeg selvfølgelig sørge for at få noget strøm hernede også. Det bliver dyrt at lave alt det strøm her, mand. Godt. Vi har en seng der. Vi skal selvfølgelig også sørge for, at vi har noget toilet og et bad også gerne helst, så de går på toilettet. Vi gør sådan der. Så kan vi lave et lille bad til dem også. Og så kan vi give dem noget underholdning af en art. Jeg ved ikke helt, om vi bare skal give dem en bookshelf. Der ved jeg så ikke, om jeg skal have det her for enden, eller hvem skal jeg. Tror godt, den kan være der, kan den ikke? Sådan der, og så skal vi selvfølgelig have en dør. Så prøver vi at lave det her om til en celle lige om lidt, når vi har fået kørt noget utility ind, og så tjekker vi lige, hvordan det kommer til at fungere. Og der ved jeg ikke, om vi skal lave en ny utility-gruppe herovre, fordi jeg tror ikke, det varme vand, der er her, det kan blive pumpet ud i alt det her. Det tror jeg, det er lidt for langt, mindre vi kører det den her vej selvfølgelig. Det kan vi jo godt. Uden der sker noget. Jeg skal også lige en ting, jeg lige skal huske at gøre nu, det er, at jeg skal dismantle det der rør, der går der. Fordi at hvis jeg sætter kapacitor her på siderne, så vil det kortslutte sådan, så det hele kører en, og så kortslutter det hele tiden. Det gider vi ikke have. Det får vi lige styr på. Godt. Utilities. Vi skal have kørt noget, som sagt, det er varmt vand. Det skal vi have kørt herud. Det er ikke varmt vandrør, det her. Det er et normalt vandrør. Varmt vand. Og normalt vand også. Sådan. Låser vi lige det der åbne, og så går vi lige og laver det sædvanlige. Bare penge i øjeblikket. Vi er nede på 2,43 liter pt. Vi skal lige have trukket det der vand, og så tester vi den ene celle, og se om der kommer to fanger derind. Det håber jeg virkelig, der gør. Det kan godt være, at cellerne skal være større, hvis der skal være to fanger deri. De har det sgu da fint. De sidder sgu da til tv, mand. Hvor fedt. Kæmpe fladskærm, de også har, så der burde ikke være nogen problemer der. Der er mange, der er blødere. Helt vildt. Føder de, eller hvad? Hvorfor er der ikke nogen prisoners assigned to eat in this canteen? Der står her, der skal være et fucking objects rooms. Shower yard storage office. Family morgue. Room requirements. Hvorfor er der ikke nogen mennesker, der går ind i det der... There are no prisoners assigned to eat in this canteen. Nej, men de skal jo stadig derind. Med alle deres babyer. Skal de ikke? De starver alle sammen. The fuck is this piss? No. Det her nede kan vi jo godt gøre til et... hvis det er et offentligt toilet. Er det ikke det lige nu? Hvor fanden er den menu henne? Hvor fanden er den henne? Der. Det der kan vi godt gøre til shared, så vi kan bruge det der toilet der, hvis det er.
Og dernede, det er blevet kørt nu. Der er utility til hele lortet, så vi kan godt gå ned og markere det her som værende en cell, eller en shared cell hedder det jo så. Gør det, ikke? Cell, holding cell, family cell. Kan man quick build en family cell? Jeg ved ikke, hvad en family cell skal indeholde. Rooms. Den der seng, hvorfor vil den ikke? Den går ikke som værende en bed. Jeg forstår ikke helt hvorfor. Hvis jeg går ind og laver en quick build shared cell, og så fyrer den op, hvordan ser det så ud? Så er det pludselig okay eller hvad? Dismantle. Det skal være en bed derinde, men det går ikke med den der bed. Der skal åbenbart være en anden form for seng. Vi får nogle arbejdere hernede, eller hvad? De er satme langsomme. Så nu prøver at vende den om. Sådan stod den før. Nu kommer den til at stå sådan. Så prøver vi se, om det virker. Hvis de altså nogensinde kommer der ned, selvfølgelig det, det er jo klart. Jeg tror ikke, jeg ved ikke engang hvorfor der ikke er nogen lamper på de her gange her. De virker meget, meget, meget mørke. Jeg kan godt lige prøve at kaste lidt lys over det. Nej, det tæller stadig ikke som værende en det var lige godt saten, så det skal være en normal ting. Pis mig i røven. Please få en normal seng derned, sådan så jeg kan få det her til at virke. Kom nu. Der kommer den. Der kommer sengen sgu. Bum. Så virker cellen. Nu er det en officiel celle. Super lækkert. Så har vi så bare det problem nu, at der åbenbart er noget, der hedder family cells. Hvis du går ind i rooms, så kan I se, der er noget, der hedder family cell. 4x4, enclosed surround by walls, indoors, bed, toilet, grip, showerhead, grip, hvad fanden er grip? Crip? Ah, crip, ikke grip. Det er sådan en her, crip, som den her op. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke er nogen fanger, der gider bruge det op. Jeg forstår ikke helt, hvad der sker her. You require micromanagement. Det er det, man skal have for at kunne gøre det der. Micromanagement, den er i gang. Hvorfor er det, han ikke researcher? Nu gør han. Okay. Super lækkert. Jeg har også filmet for meget den her gang. Tusind tak, fordi I gad at se med. I næste episode, der vil jeg sige, ligesom jeg gjorde sidste gang, at der laver vi solitary. Og vi laver nogle celler. Jeg håber, det går. Vi ses alle sammen. Kan I have det fantastisk. Mit navn er Gex. Adios, motherfuckers. Bye bye.